Filmen om skemaeren er optaget 1956-57 hos Laurits T.H. Larsen i Brylle per Karborg på Fyn. Man ser skemanden og hans hjælper håndtere en stor trækævle, og hvordan der indledningsvis grovhugges et dusin skeer af gangen. Dernæst følger arbejdet ved snitskamlen og kvindernes arbejde med pusning af de færdige træslive. Filmen er uden lyd.